Det der skal ligge, er det en biografi, eller er det bare en profil måske, eller hvad? Bare det skal være en profil. Altså hvis man vil have en dybdegående sådan CV og sådan noget, det synes jeg bliver for meget, men altså... Ja. Det er også noget, man kan bruge sin egen hjemmeside til. Hvad er der med? Altså de forskellige der er med. Man forestiller sig, at man har sådan en lang side. Tager et billede, og så har man et felt, som der enkelt kan gå ind og skrive. Om det er profil. En profil, ja. Med en hjemmesideadresse. Ja. Ja, præcis. Ja, og er det enige om den afstemningsstruktur? Nu er jeg spørger noget mere. Altså, er det ikke besværligt at skrive? Altså, kan vi ikke bare skrive, at vi har planlagt en afstemningsform i flere runder? Ja. For at sikre os, at alle kan stå inde på det, vi ender med. Ja, og så nemmere at klare det mundtligt. Jep, det synes jeg er helt klart. Ja, vi har snakket meget om, hvordan vi skulle gøre det her, fordi det er meget vigtigt, at vi dels, at folk virkelig fortæller, hvad de synes er fedt, men også får sagt fra, at der er noget, de synes overhovedet ikke går. Fordi det er jo ret vigtigt, at vi alle sammen synes, at det er et fedt navn, når vi endelig får valgt det. Så vi er nået frem til at foreslå en afstemningsform, hvor vi stemmer i flere runder. Så vi foreslår, at vi starter med, som Stefan også har mailet her om, starter med, at alle foreslår 5 navne, og så ser vi, hvad der er nogen, der kommer op. Altså, er der nogen, der kan starte med? Lad os bare tage det rundt. Skal vi starte med dig, Jon? Ja, jeg har Parachute Music. Jeg har Into Oh My. Oh. Art Bass. Jeg tager Hefty. Ear Opener. Måske du skal tage noget lom. Jeg tager ear opener så. Knob med B og Parachute. Så har jeg skrevet Very Nice Music, synes jeg også for meget. Kong Karne. Jeg vil gerne lige have Kran Records og Crash. Hvad havde den her gang i? Jeg havde gang i... Det er jo ikke i år i hvert fald. Ilk. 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 ILK, Independent okay. Labels of København. Får du noget lyd op til dig nu her? Prøv at spille lidt. Okay. Så er det generelt sådan noget med, at dynamik, det er den her vej, og det er mellem to hænder. Melodi nummer 3 siger... Okay. Vi skal have ryddet, folk skal rydde deres ting op. Parachute. Ja, ja, på ear-opener. Jeg har også med K. Okay, så er det små papir klar. Ja, så det er lige godt og hurtigt. Det går lige så hurtigt. Det er lige, okay. Det gik lige for hurtigt, det her. Det går lige så hurtigt. Det er for effektivt for dig, ikke? Okay, dem der har fået mindst 2, de er tilbage, eller hvad? Ja. Det vil sige Hefty og Hefty. Og Ilk. Nej, jeg var ikke konservativ. Ulk. Hvor er Ilk? Johansen. Og så er det de to der. Og så er det én stemme hver. Okay, én stemme hver. Det behøver vi ikke være skriveagtig, om kan gøre. Stem med hjertet. Ja, det behøver vi ikke skrive. Hvor mange stemmer for Ilk? Ja, så mange. Nej, prøv lige. Ej, vi må lige snakke lidt. Okay, ej, I dobbelt med Y'en til. Ilk er valgt! Ilk! Okay,
Det var kamp til stregen der, I dumme det var virkelig hyggeligt. Det var faktisk super, det var overforvandt. Der skal vi fejre en ny forening. En ny sammenslutning af 13 unge musikere, som er gået sammen om at lave det her, der hedder Ilk. Kære publikum. Giv opmærksomhed for den lille båd her. For på den båd lige en skat af ny dansk musik, som vi kender Ilt. Og det står for Independent Label Copenhagen. Hvis jeg skal sige noget om det, så er tanken, at det er enkelt, og at man ikke behøver voldbold til sit hjertebarn med en eller anden lyserød klat eller sådan noget. Det kunne være i alle mulige farver. Det er ligesom det, at der er en hvidt forneden, hvor der står ilk foroven, så er der en farve, som man selv bestemmer, og så er der de der tre cirkler, som man selv bestemmer farven på. Så de tre cirkler foroven skal være der. Herfra og op, der vælger man selv en baggrundsfarve, og så skal man sætte de her tre cirkler på her, og man kan selv bestemme, hvad farven er. Og så de her ting, altså de her, de kan jo også være med, altså være lysegrå eller sådan et eller andet, sådan, så det bliver, man kan gøre, hvad man vil med det. Cirklernes farve bestemmer man selv. De skal bare være der cirkler. Men det ville i hvert fald være smart, når man sådan, som en eller anden form for lige regel overvejede, at der måske skulle være en eller anden slags farveskift der. Et eller andet der antal millimeter over. Ja, det synes jeg, vi skal vedtage nu, at det skal der være. Velkommen til Copenhagen Jazz House. Lad mig starte med at sige, at det er en stor, stor fornøjelse at kunne stå her på vegne af Ilk og se så mange glade hoveder, som jeg ser lige nu. Og så glæder det mig bare, at selvom der er det, så kan Ilk gå på banen og sige, fandme nej, vi går ikke selv, vi gider ikke at træde på de andre på vores vej op. Fandme nej, mand. Vi samler alle dem, som er ligesom os. Og så går vi sammen i stedet for. Og det synes jeg faktisk er kernen i Ilk. Det er simpelthen et alternativ til den tendens, der er i Danmark for tiden. Så lad mig bare slutte af med at sige, fra mig, fuck regeringen, fra Ilk, fedt I er kommet alle sammen. Fedt I er kommet.
ilk. Hvad siger I så, når der er nogen, der spørger om det? Ilk er vores nye fælles fællesskab. Så siger det, det er en kort forklaring, ikke? Det er bare 13 unge musikere, der brænder for det. Og vi gerne vil stå sammen om et, det, om et budskab, der alle sammen har en musikalsk nødvendighed om at komme ud med sin musik. Det er pladskab, men jeg kunne godt lide Søren Svagins udgave, som hedder, at han kaldte det for kunstnerkollektiv indtil flere gange. Ja, men det skal vi bare ikke. Vi skal bare ikke bruge det ord mere end pladskab. Vi skal sige, hver gang vi siger kunstnerkollektiv, skal vi have sagt pladskab to gange. Vi er nået til punkt 3,5. Det er da de svære. Hold nu godt fast. Drinks. Spørgsmålstegn. Det ville da være meget smart, at det var sådan en slags shot, altså. Det ville da godt, det sætter folk i godt humør, sådan en lille bager. Det er sådan lidt anderledes end det der åndssvagt hvidevin eller sådan noget. Okay, så ordstyre skal jeg nu igen. Vi udnævner en person, ligesom Mark han skulle finde ud af et eller andet, og Ries skulle finde ud af et eller andet, så udnævner vi nu en eller to mennesker til at tage 1000 ilkkroner eller et eller andet og gå ud og så skaffe så meget alkohol som muligt. Og sørge for at stå for og noget frugtfarve og så stå for at lave de der drinks i morgen. Det er nogens Kill, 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 kill